siger vi smiler. Hop. Dygtig pige. Så får hun lige en lille godbid der. I kan se, at hun vil også gerne kløs bag ved øret. Husk, du behøver ikke altid bruge mad, når du belønner Missy-katten. Og så jump. Ja, og vi laver en kæde. Så hun skal herover. Og så klikker vi først der og giver godbiden. Og det ses ved at give for meget hørfrøolie eller for meget lakseolie. Og det er blevet lidt af en trend at give en masse af det. Og det første problem, du vil se, det er hudproblemer. Kender du den situation, hvor du sidder hjemme i stuen med din kat i sofaen, og du sidder sådan og stryger lidt på katten, måske er du den lidt på maven, den er selv rullet om, og ligner en kat, der indbyder til kontakt. Så lige pludselig, så siger det haps, og så har katten fat i hele din hånd.